Radar Chokoladebar præsenterer Hysterisk med John og Ove. Believe me, it's not as easy as it looks. I'll show you what an overweight belly dancer can do, Sean. But you should be a sportsman. Control myself! How could I control myself when a bunch of people are slanderizing the daughter of a 9-year-old in the name of a 9-year-old? De må da snakke med os. Jeg forstår ikke, hvorfor de snakker med dig om at lave om på formatet. Jamen, det er noget ledelsen bestemmer, hvordan programmerne skal se ud. Ja, men vi skal ikke bruge nogen pointe, dame. Der er ingen, der virker nogen konkurrent. Hej. Ja. Vi er på, Å. Ja, det er det. Og dag, og velkommen til en ny omgang Hysterisk. Det er jingle-instrumentet her. Ja, men, der er vi skal lige have en smart jingle, Å. For lige at frisk starten lidt op. Læser dem et stykke her. Flot, fordi det, vi er tilbage igen her i studiet efter, det var fint, det var flot, ja. Efter at have været ude i naturen sidste uge, er vi tilbage igen i studiet, men det er ikke som det plejer. John har en sjov hat med, jeg har fået nyt slips på, fordi det er smart hat. Det er nyt, det er ungt, det er smart, der er sket noget. Det er der. Det er ikke til at skjule. Det er, nej, det kan man vist ikke. Der er sket noget nyt her i Hysterisk, men hvad det er, der er sket, det kommer vi ind på efter aftens første smarte, morsomme indslag, der kommer nu. But what they'd like to see now is, as you can see, a reduction in the speed limit. Well, at least there are plenty of witnesses. Will you be going away again, Ian? Nope. Plan to stay at home now for a bit, yeah? Yeah. Are you sorry for the... Han gik ind i pinden. Det var ikke så smart, men vi er blevet smarte her. Ja. Vi har fået et nyt format. Vi er blevet stylet, om man så må sige, og det er fordi, at Åge har fået nyt slips. Vi skal tage konkurrencen op på mediemarkedet med stærke seermagneter, som for eksempel Beverly Hills 911. Og for at sikre, at I seerne træffer det rigtige valg, især de unge af jer, så er vi blevet unge og smarte, John og jeg. Og derfor er vi også glade for, at vi har fået et brev her fra en af vores unge seere. Det er sådan, at vi har fået et brev fra Martin Ellej, som bor i et skur nord for København, og han skriver til os, at han er blevet inspireret af os, da vi var ude i naturen sidste gang, så han er ude og samle nogle ting i naturen, som han har sendt til os her. Så tak for det, Martin. Det var spændende. Ja, noget helt naturligt der. Ja, smart og ung, det er det også, at det næste indslag, det handler jo om en ung og smart og fremgangsrig mand. Prince William, den engelske kronprins, kommer her i et stykke stuekamera fra Jimmy Beadle. Det er smart. Yes. Frisk og frisk. Nu holder vi en lille pause, ja. Og jeg skal snakke om nogle ting. Først skal vi lige give en lille forsmag på, hvad der kommer senere i programmet. Skal vi ikke snakke nu? Nej, vi skal ikke snakke. He said he wasn't gonna do it, Mr. Walker! Oh, what looks could kill. What are you talking about? I heard him talking over there. He said he wasn't gonna do it. I cannot believe that. Ja, smart. Der kommer en forklaring senere. Nu skal vi se reklamerne. Men det er i hvert fald ikke smart, det der uge. Det er sådan, at John sidder og følger med i Beverly Hills som en ekstra service til jer, så vil John så fortælle, hvad der sker, hvis der sker noget spændende. Men der er ikke nogen grund til at skifte om lige nu, for der sker ikke noget sjovt. Han putter tungen ind i munden på hende. Velkommen tilbage lige om lidt.